Velkommen til endnu en aften, hvor jeg vil binde en kyslue. I aften vil jeg binde en kyslue, som hovedsageligt bliver brugt om vinteren. Det er Polar Magnus, som jeg lige har forberedt lidt her. Sat halen på og sat et Twin Eye i sølv på her. Det, jeg så skal til nu, det er, at jeg skal have kroppen lavet. Og der bruger jeg sådan noget UV Pearl Iced Up. Og det nuller man lige på bindetråden her i små mængder. Så får man et flottere resultat. Og holder lige fjern tilbage der, som skal danne en kropshakkel senere. Og som sagt, så er det en rigtig, rigtig god vinterflue. Det skyldes hovedsageligt nok det pink fronthakkel, som senere kommer på fluen her. Og rigtig mange har haft stor glæde af den her flue her. Og ikke mindst også for eksempel Bombarda fiskere. Der har jeg fået rigtig mange mails på, at de har haft rigtig god succes med Bombarda, så Polar Magnus. Sådan. Så er kroppen med at være der. Og så tørner man sådan en grizzly her, som en kropshakkel. Sådan. Og så kommer fronthakkel her. Og det er en pink tilfære, jeg bruger her. Du kan også godt bruge andre pink fjer. Men jeg synes, min erfaring er i hvert fald, at det der med, at der er lige lidt sort i, sådan lidt grizzly-agtigt, at det giver et rigtig godt look, og det har jeg altid brugt. Så. Og så skal den lige trimmes. Så laver jeg sådan et fint hoved her, lige bag ved Twin Eyes'ne. Sådan. Jeg kan se, så får den sådan lidt en spidtet. Med de der pink fjer. Og det er da rigtigt. Jeg skal da lige have lavet en med whip finisheren, så vi får låst tråden. Sådan. Så skal den bare lige have lidt sabergrøn. Der kan man godt lige sådan nænsomt lige lægge det med, hvis man har sådan en med pensel. Der kan man godt lige, så man ikke rammer fjerne. Sådan. Så er Polar Magnus klar til at komme ud og fiske og fange en havørred. Så det var Polar Magnus. En god vinterflue. Ha' det godt.